Dit Twitter-handle er dit brugernavn på Twitter. For eksempel hedder Johnny Hansen fra Candice Johnny. Hans adresse på Twitter er derfor twitter.com/CandiceJohnny. Followers er personer, der følger og abonnerer på bestemte tweets. Du kan finde Johnny Hansen ved at søge på hans navn eller Twitter-handle, Candice Johnny, og følge ham ved at trykke på følg. Når du abonnerer på Candice Johnny, kommer alle hans tweets op i dit feed. Ser du noget interessant, du vil dele med dine følgere, kan du trykke på retweet. Hvis du vil tweete noget, som du vil være helt sikker på, at Johnny Hansen ser, så kan du gøre det ved hjælp af en såkaldt mention. Her sætter du / foran hans Twitter-handle. Et hashtag er et emneord med tegnet firkant foran, eksempelvis xfactor.dk. Hvis du laver et tweet med hashtagget xfactor.dk, vil brugerne på Twitter hurtigt kunne finde dit tweet ved at søge på emneordet. Et eksempel på et hashtag er Follow Friday FF. Det er en ugentlig tilbagevendende tradition, hvor man kan opfordre sine følgere til at abonnere på særligt interessante personer. På den måde kan man hjælpe brugerne til at få flere følgere. Saved Search er en måde at bogmærke de hashtags, som man finder mest interessante og ofte bruger. Du gemmer et hashtag ved at trykke på tandhjulet, og det vil herefter komme frem, når du trykker på søgefeltet.